Godmorgen fra en dag, hvor at, jeg godt kunne tænke mig, at solen kom frem. Hvad siger du? Ja. Det er blevet onsdag, og i går var Haley jo på filmoptagelse. Og Zoe her, som blev puttet, før Haley kom hjem, var mega sej. Normalt er det altså rigtig svært at sove, ikke også Zoe, når Haley ikke er der? Man kan bare ikke høre. Det var det, men jeg tror altså bare, jeg blev op på deres værelse, som det er lige sådan så. Altså. En halv times tid var jeg under tøj. Og normalt så plejer Zoe altså ikke kunne finde ud af, når jeg sidder siden af heller, og hun plejer også at falde altså holde sig vågen. Faktisk holdt hun faktisk, hun sov i for 10 minutter, så jeg blev der bare lidt længere tid for at være sikker på, hun sov. Du var så sej. Hvad? Havde jeg oppe, jeg går over og holdt, når der har gået nogle par minutter, så har jeg oppe og kæmpe igen. Så åbnede du dem igen? Ja. Og Haley, som jo var mega ked af det, da hun skulle afleveres, fordi hun jo ikke følte, hun havde fået sagt farvel ordentligt og sådan, og troede, jeg skulle med. Hun endte jo med at bare elske og Jeg vidste, hun elsker jo det. Hun elsker jo med i filmen. Og de endte kun med at blive være med en halv time, tror jeg. De skulle filme. De legede bare på en legeplads altid. Så det var jo helt vildt. Ret god. Haley får penge for det. Hun tjener jo penge på de her ting her. Så det var ret god løn, hun får for det. Men ja. Vi matcher. Vi så sejrer mine øjne. Man kan godt se, at jeg er træn. Har min er lidt mørkere. Ja. Og sidste gang jeg gik i seng kl. 9 i går. Ja, så træn. Men ja, det er de andre vel også en gang. Det er jeg i hvert fald. Vi har jo fuglefoder der. Og se lige, hvad jeg har fundet hernede. Jeg tænkte, jeg ville skubbe denne her lidt ud her, hvis jeg kan det. Ikke fordi det er så nemt at gøre. Hvad hvis vi fjerner alt det her? Kan du så komme op? Er det så nemmere for dig at komme op? Så kom du ud. Det kunne den ikke lide. Er der ved mig, den flok hurtigt? Den er været hernede. Ja. Så kan du måske lære den. Det der, det er de små fugles mad. Ikke de store. En lækker fyr, der er her. Woohoo! Du fik jeg ikke filmet inden. Vi fik ikke filmet på Ros Tov overhovedet. Ja, har I været på Ros Tov? Du var der også med, kan du huske det? Jo. Du var i hvert fald med i tankerne. Fordi der er blevet købt noget til dig. Var jeg med? Ja, i tankerne. Jeg vil gerne se mit tøj. Men det må du ikke se nu. Ja, det. Okay, det skal vi gøre nu. Man kan ikke flugte, man kan bare tænde. Må du se, det fint ud? Nå, Frederik er kørt hjem. Og nu skal du til bad. Jeg troede, du sagde, at nu skal du til bad, i stedet for, at du skal vade. Ja, hvad skal du? Det er måske sidste gang. Nej, det er også næste gang. Men det bliver næste gang. Er der noget arrangement på din skole? Hvad? Næste gang er der sommerfest på din skole. Sommerfest? Mm. Skal du komme der? Jeg ved ikke endnu. Vi når lige lidt kræer her, inden vi skal i seng. Hele i gang med en indjørning. Jeg er stadig i gang med min... Kan I se? Nej, pas på. De er meget fugtige. Jeg er i gang med den der sommerfugl stadigvæk. Så jeg er gået videre med den, hun har været i gang i så mange gange, og nu er hun i gang med indtil. Okay, Bjørge mormor. Så skal jeg være til mormor. Okay. Det bliver mega fint. Dem her tror jeg gerne, jeg beholder selv. Det siger I med dem alle sammen jo. Hvad? Det siger I med dem alle sammen jo. Det er fordi, jeg synes, det er så pæne. Og den der skal være til mormor, fordi den har du lavet. Ja, men prøv at vi kan jo... Den er pænere end den anden. Vi kan jo bare få dem tilbage igen. Det skal jo ned og pynte på hendes gravsten. Gravplads, det er jo ikke, fordi vi aldrig får det tilbage igen.
Men forsvinder det ikke? Nej. Hvor skulle det forsvinde hen? Og så putter vi sådan noget klar lak på, så det kan holde bedre, ikke? Klar lak på. Ja, det er også putter på stenene. Nå, på den måde. Altså den her sommer her, den er altså helt vild. Sidste måned var det jo mega godt vejr. Og regnede det bare hele tiden. Jo. Hey. Mega tak, fordi I så med på bloggen. Det gør mig så glad. Så husk at gøre mig endnu mere glad, så vil jeg blive endnu mere glad, hvis I giver videoen her en kæmpe like. Husk at abonnere på kanalen. Og så ses vi næste gang. Er I klar på det? Peace out.